siger kroppen, når du taler, det er det, vi skal snakke om i dag. Og jeg, Michael, nu siger Michael noget grimt til mig, og jeg er meget let at gøre vred, så jeg bliver sur og træder ham over tæerne. Vi spiller et lille skuespil, der ser sådan her ud. Hej Michael, hvor er det dejligt at se dig. Jeg skal sige til højt, at alle kan høre. Prøv lige at sige til højt, så alle kan høre. Hvad sagde du? Fuck dig. Ja. Når han så bliver trådt over tæerne, er det så en naturlig reaktion at grine? Kaldte du mig? Jo. Okay. Så begynder det at blive lidt svært at ramme. Så er helt stille. Prøv at lukke øjnene. Sådan der. Kan du ikke, fordi jeg er tungest? Faktisk kan jeg gøre sådan her. Okay, jeg synes, du skal være sådan. Fordi jeg er stærk. Skal vi sige hej, Simon? Der var ikke noget hår. Så i ørerne. Så tager jeg nemlig i ørerne. Og så falder min håndled. Sådan her. Og så fløjer hun rundt i den. Uden popcorn. Der kommer bussen. Dejligt. Nej, fra helvede! Hvor er det dejligt at se dig. Og jeg har irriteret mig over, at du nåede at være på igennem så lang tid. Du er det mest forfærdelige menneske, jeg nogensinde har mødt. Du har den værste klasse, jeg nogensinde har set. De er alle sammen grimme og dumme, og de lugter dårligt.